Ladies and gentlemen, please welcome Mindreader Henrik Specht. Se, i århundreder har vi mennesker drømt om at kunne læse tanker. Nu tæller jeg fra 5 ned til 1. På 1 vil jeg bede jer om at lukke øjnene og holde dem lukket, indtil jeg siger andet. 5, 4, 3, 2 og 1. Hvis I kunne mærke et tryk, vil jeg bede om at løfte jeres højre hånd. Med højre hånds fingre bedes I venligst markere, hvor mange gange I kunne mærke et tryk. Godt. Derudover har jeg et søm. Sille, hvis du vil rejse dig op og stille dig her, siden af stolen. Godt. Jeg kommer lige den her igennem. Sådan der. Vil du være sød, lige forsigtig og mærke her? Den er god nok? Den er spids? Godt. Okay. På tallet 3. 1, 2, 3. Godt. Yes! Og så trykker du bare på startknappen. Ja. Ja. Og på stopknappen, når du vil. Ja. Nu har vi ved fælles hjælp nået et tal, skal jeg tage den her. 22.083. Jeg håber, vi alle kan være om den præmis, at det er fuldstændig tilfældigt tal. Alle deres registreringsnummer, de 2 første bogstaver, og skriv ned her. Men bare et eller andet sted. Ja, der for eksempel. Godt. Hvad er du nået frem til? Hvad hedder den der? VJ. VJ. Vi tager lige ud mod kameraet. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg har på fornemmelsen, at jeg har oplevet det her før. VJ 2283. Mit navn er Henrik Specht, Mindreader. Tak for i aften.